Skal jeg sige, at vi vil lave det om til en brøk? Skør. Kvadratroden af 2 med p over q vil vi lave om til en brøk. Og det gør vi ved, at vi vil tage og fjerne roden, og det gør vi ved at sætte den i parentes, og så i anden. Og så tager vi så og fjerner parentesen, så den kommer til at hedde 2 er lig med p i anden over q i anden. Og så tager vi så p i anden, og hvad hedder det? 2Q i anden. Jo, men ja, okay. Lige med 2q i anden. Okay. Og så finder vi så ud af, at 2Q i anden er deligt med 2, og det vil sige, at P lige med 2 er, altså P er så et ligetal, fordi et tal gange med 2 vil altid være et ligetal. Derfor finder vi ud af, at P er et ligetal, og så tager vi kvadratroden af P, eller 2 igen, og siger P i anden lige med 2R i anden, og det er lige med P i anden lige med 4R i anden, og så får vi både P i anden lige med 2Q i anden, og P i anden lige med 4R i anden, og derfor finder vi ud af, at P er et ligetal, og at Q er et ligetal, og derfor er kvadratroden af 2 et irrationelt tal, da det bliver en brøk, som er et ligetal, og derfor kan det forkortes til uendelighed.